Jeg var en af de udvalgte. Dresscoden sagde så let tøj som muligt. Småt er godt. De ville have mig til at give en sexet lapdance foran alle. Efter midnat skete episoden, der ændrede mit liv for altid. Dengang tænkte jeg ikke over, at jeg deltog, selvom jeg ikke havde lyst. Det er min historie, de alle sammen fortæller. Lyt til Klaras historie i Til fest med eliten. Eksklusivt hos Mofibo.